Yes. Okay, synes du, at Holberg er relevant eller vigtigt for gymnasieelever at læse? Sådan, hvorfor? Altså, jeg synes, når man tænker på, hvor gammel hans tekst er, så synes jeg, han er forbavsende relevant, faktisk. Altså, for eksempel Erasmus Montanus. Han er jo et eksempel på, at man som ung kommer væk fra sit miljø og lærer en masse nye ting. Og så kan det godt være, at det, man har lært, ikke stemmer overens med de værdier, man kommer fra. Sådan så man i virkeligheden kommer i konflikt med dem, man tidligere var tæt på, fordi man har opnået ny viden. Og det sørgelige, kan man så sige, i Erasmus Montanus er, at den viden, som er rigtig, er han så nødt til at sige er forkert, for at blive accepteret. Ja. Og det er jo synd for ham. Og synd for det, der hedder viden i det hele taget, ikke? Ja, det er det nok. Ja. Og det, synes du, at han var feminist, det har vi sådan hørt lidt tale om lidt forskellige holdninger på. Det var sådan altså siden han havde den der genetiske ting, hvor han ikke rigtigt var en mand, og så der også var mange af kvinderne i hans historie, der var sådan lidt kloge og stærke. Ja. Men Altså, han var jo i hvert fald Holberg forud for sin tid i forhold til kvinder, fordi han også havde kvinder med i sin skuespillertrup, og det var ikke særlig anerkendt. Men ja, man kan sige lige netop i Erasmus Montanus, det synes jeg måske ikke, at kvinderne bliver fremstillet som specielt kloge, vel? det er nok. Altså for eksempel Lisbeth, hun er jo, altså hun får jo på sin vis sin vilje til sidst, men hun virker meget naiv. Og det samme gør hans mor, som bliver gjort til en sten, ikke? Ja. Altså så på den måde synes jeg ikke, at de virker sådan specielt. Ja, lige Rasmus Montanus, det var nok et dårligt eksempel på det. Ja, men Holberg selv, synes jeg, var altså god til at være altså forud for sin tid med kønspolitik og sådan noget. Ja, sådan, prøve at inddrage dem, også det han sagde med, at at han ikke kiggede på kønnet, men på kompetencerne. Ja. Sådan noget. Ja. Selve titlen, Erasmus Montanus, det var sådan, hvordan vil du tolke det? Sådan, hvordan tror du, at hans intention sådan kunne afspejles i titlen? Altså, det tænker jeg er det her med, at Rasmus Berg, han har jo den rigtige viden. Han bruger den bare på den forkerte måde. Han bruger den til at ligesom gøre sig selv bedre vidende i forhold til de andre. I stedet for at være på niveau med sine omgivelser og prøve at være forstående og lære dem noget af det, han selv har lært, så bruger han sin viden til at være overlegen og arrogant og bedrevidende. Og det synes jeg godt, titlen kan afspejle med, at han så pludselig skal hedde noget på latin, i stedet for at hedde sit rigtige navn, ikke? Ja. Ja. Det er vel også stadig relevant i dag, eller? Ja, det synes jeg. Det? Altså, fordi jeg synes, at hvis man har en viden, som andre ikke har, så i stedet for at spille arrogant og bedrevidende, så synes jeg, at man skal prøve at forklare, hvad man synes, den her viden kan bruges til, og hvorfor man synes, den er interessant. I stedet, fordi man får ikke nogen til, altså for eksempel hvis man tænker klima, man får ikke nogen overbevist om, at man skal gøre noget for klimaet ved at fortælle, at de er nogle idioter, fordi de ikke gør det, vel? Men man kan få nogen til at hjælpe, måske hvis man forklarer, hvorfor det er vigtigt at gøre noget, og hvad der sker, hvis man ikke gør noget, i stedet for at sige, at folk er bare for dumme, fordi de ikke tror på det, man selv tror på, ikke? Ja. Yes, og det skal jeg lige se her. Og det sådan noget, har du sådan noget at tilføje i sådan i forhold til, var det noget, som du tænkte, at du gerne ville komme ind på, som du føler, at vi har overset? Altså, jeg kan jo ikke lade være med at tænke lidt på vores diskussion i klassen,
omkring Darwin. Ja. Kan du huske det? Hvor der var en masse forskellige holdninger omkring Nå, ja, var det ikke? Det var vel der, hvor evolutionsteorien. ja, præcis. Det var der, hvor du tog en gruppe for og en gruppe imod. Ja, og hvor det var rigtig svært at nå til enighed, ikke? Ja. Altså, og det kan jo så være et typisk eksempel på, at man har noget viden, men man kan ikke blive enige om, hvad den viden betyder, og hvordan den skal bruges, ikke? Ja. Og der har jeg ikke sådan umiddelbart en løsning på, hvordan man løser det problem, vel? Yes. Altså, men det kunne være en god ting, hvis man kunne finde frem til en måde at løse det her problem med, at man skal prøve at forstå hinandens forskellige holdninger, også i forhold til livssyn og kultur og religion og sådan noget. Hvordan kan man nå frem til at have en dybere forståelse for hinanden? Og det vil jo løse mange problemer. Også i dag. Også i dag, ja. Altså i Gazastriben og i Ukraine og så videre, ikke? Ja. Altså ikke, jeg tror så måske nok, at Putin er uden for en god skrækkevidde. Altså, men... Ja, det er måske mere nogen lidt mere magtbaserede motiver, han har. Ja. Måske ikke så meget logik. Og det samme gælder måske også til en vis grad med Netanyahu. Ja, i Gaza, ikke? Jo, i Israel. Han er heller ikke villig til at opgive sin magt, tror jeg. Nej, altså... Men jeg tror, de menige palæstinenser og israelere kunne måske godt nå et mødested, hvis de talte sammen, ikke? Ja, altså jeg havde også hørt, at en af de der gidsler, der blev taget af Hamas, de var, det var nogle af dem, der havde kæmpet for rettighederne. Ja. Og det så efter, de var blevet løskøbt, eller hvad det var, i hvert fald løsladt, så gav de stadig hånden til de der Hamas-krigere, eller palæstinenserne. Ja, så jeg tror også, at hos den almindelige befolkning vil man lettere kunne finde nogle løsninger, end hos dem, der har magten, fordi det gælder nok stadigvæk, der er magt korrumperer, ikke? Ja. Så desværre. Desværre. Ja, så ja, jeg mener bestemt, at Holberg og Erasmus Montanus kan bruges stadigvæk. Ja. Ja. Mange tak. Selv tak.